Velkommen til McDonald's. Hvad skulle det være? Jeg skal bare have nogle McNuggets. Nå, McNuggets, det er lavet kylling. Vidste du godt det? Ja, yeah, jeg vidste godt. Og giv mig dem. Nej, det må jeg ikke. Hvorfor må du ikke? Fortæl mig, hvorfor. Hvorfor må jeg ikke få McNuggets? Fordi jeg er bedst i verden, du ved. What the fuck? Ja, vidste du godt, det her papir? Hvad? Vidste du godt, jeg er fed? Hold nu kæft, helt ærligt. Vidste du godt, at jeg var bedst i skole? Hold da kæft! Like, subscribe og send en kommentar. Og så vil der komme flere videoer i fremtiden.